Rigtig mange organisationer har i den seneste tid gået online. Det har vi også mærket her på UCN Actolearn, hvor en del af vores undervisning har været omlagt til online undervisning. Fremadrettet kan vi se, at der faktisk er et behov for fortsat også at tilgå online undervisning. Vi har lavet en undersøgelse, som bygger på svar fra vores studerende, som viser, at op mod 50% faktisk godt kunne tænke sig at have en form for kombineret forløb i deres læring. Det har vi udviklet på, og det gør så, at vi nu også tilbyder vores moduler som kombineret undervisningsforløb. Det modul, som vi starter med at tilbyde som et kombineret forløb, det er det modul, som hedder Organisation, Udvikling og Samskabelse. Det er et af de obligatoriske moduler, som vi har her på vores diplom i ledelse. Når du kommer på et modul som Organisation, Udvikling og Samskabelse, så kommer vi til at arbejde meget med din organisation. Det foregår sådan meget på det strategiske niveau. Vi går ind og kigger på organisationen, og vi går ind og kigger på tre sådan grundelementer i organisationen. Vi går ind og kigger på organisationens struktur, altså hvordan er den opbygget. Vi går ind og kigger på den adfærd, der er i organisationen, altså den kultur. Og så går vi ind og kigger på de processer og samarbejdsformer, der er i organisationen. Og det hele er bundet sammen på at kigge på det strategiske blik på din organisation. Og hvad er så et kombineret undervisningsforløb? Et kombineret undervisningsforløb, det er et forløb, hvor du både har nogle dage, hvor du er fysisk til stede her på Actolearn, og så har du så nogle perioder, hvor du arbejder online hjemmefra. Hvis vi ser på forløbet her omkring organisation, udvikling og samskabelse, så foregår det normalvis med 8 undervisningsdage. Det vi har gjort, det er så, at vi har taget 3 af de her dage ud og har lagt dem ind som sådan nogle perioder, hvor du kan arbejde online. Så du vil altså møde ind på forløbet med fysiske dage, det er de blå cirkler her, 2 fysiske dage, og så vil der så komme et online forløb. Så vil der igen komme fysisk dag, et online forløb, fysisk dag og online forløb. Så du vil altså få 3 online forløb og 5 fysiske dage. En online dag, det er en periode, hvor at du om mandagen modtager noget materiale for os. Det materiale kan du arbejde med i løbet af ugen. Og det er det, der gør det fleksibelt for dig. Du kan selv vælge, hvornår du vil tilgå de her opgaver. Det, du vil modtage fra os, det vil være både nogle gennemgang af det teoretiske emne, som vi har på agendaen den dag, og så vil det være forskellige opgaver. Det vil foregå i form af videoer, undervisningsvideoer, som er optaget. Det vil foregå i form af nogle speakede slides. Det kan være podcast. Det kan være forskellige film, eksempler eller lignende, som du har, som du skal tilgå. Når du har arbejdet med den her med dine opgaver i løbet af ugen, så vil der altid være et output. Og outputtet, det vil så være det, som du tager med til den næste undervisningssession, hvor vi så mødes og hvor vi samler op på den online periode, som du har haft. Som afslutning på modulet Organisation, Udvikling og Samskabelse, der ligger der en afsluttende prøve. Det er en skriftlig opgave kombineret med en mundtlig fremlæggelse. Og her vil du modtage vejledning. Den vejledning vil det her forløb foregå online. Og derudover så kan du så, når du kommer til eksamen, vælge, om du har lyst til at gå til en fysisk eksamen, eller du hellere vil gå til en online eksamen. Vi håber, at du finder det kombinerede forløb interessant. Og hvis du er interesseret i at vide mere, så håber vi, at du vil kontakte os. Vi står til rådighed for de spørgsmål, som du vil have. Der vil komme nogle kontaktoplysninger her sidst på filmen, som du så kan henvende dig til.